Halløj og velkommen til en helt ny episode, eller fuck man kalder det her i Minecraft. Vi skal spille noget Minecraft i vores nye YouTube-kanal. Generelt Phoenix, eller fuck man kalder det. Men 1,8 dejlig opdatering. Jeg tror det bliver en episode-agtig noget gameplay-agtig shit. Så for en helt ny frisk. Min første video kommer op her. På kanalen kommer der alt muligt shit and der kommer highlights. Håber jeg, tror jeg. Et eller andet om Pigman. Jeg ved ikke om jeg sætter noget stille musik om bang i. Ligesom hvad fanden er det? For satan. Og jeg vil lave nogle sovevideoer. Fedt. Nu går du lidt over stregen. Okay. Men det bliver lidt forskelligt som fuck! Som CSGO kommer et billede op lige om lidt sådan der, og har lavet et billede. Og så noget Minecraft, som vi ser lige nu. Og ja, mit skønte team. Hvad fanden mere? League of Legends. LOL, som for crawl. Se, så kommer også et billede her. Tror jeg. Ja, det skal nok være. Det gør der. Jeg vil også hvor der kommer billeder af, men sådan shit. Jeg bruger tid på at redigere videoerne, bare sådan frisk op. Jeg bruger tid på det. Jeg tror faktisk, jeg vil sætte noget stille musik her. Jeg kan høre noget baggrund, sådan bare på computer. Jeg synes, at jeg skal have støvsugen, eller sådan noget shit, det skal jeg også. Så jeg skal have støvsugen også. Ja, shit. Eller hvad fanden man gør det. Som jeg kalder. Undskyld, der kommer de der streger, hvis I kan se på blogsene. Jeg ved ikke, hvad man fikser det, så I må skrive i kommentarerne, jeg ved, hvordan man gør. Vi skal lige have det nye opdatering 1,8. Fuck, den er fed. I love it. Jeg er 12 år gammel. Så ja, fuck det, man. Videre til det er alt for kedeligt. Kom så. Jeg synes bare, vi skal slå os ned. Det er dejlige, fredelige rum. Som sagt vil jeg starte på en frisk. Men alt muligt. Det der er lækkert. Det er lige hvad erfaring man har brug for her. Og noget kål. Det er torsdag. Eller nej, det er bare torsdag. Det er torsdag. Vi sidder bare rigtig og chiller lidt her. Jeg har lyst til at optage noget på min nye kanal. Infovideo, let's play-agtig shit. Husk at tage min facefucker ud. Der er link i beskrivelsen. Min gruppe. Min grab. Min crib. Der kommer roomtour, måske mit værelsesagtigt shit. Setup-videoer. Det kommer der i hvert fald ikke mange af, fordi jeg lige lader mit setup i dag. Det. Og så vil jeg gøre alt muligt. Jeg vil snakke med mine venner. Spille med dem. Og tage med dem. Alt muligt sharpies og shit.
Ja, hvorfor jeg siger shit hele tiden, det ved jeg det ikke. Fordi jeg har fået det der, jeg får ordet på der. Det ord, det kan jeg godt lide. Det ord kan jeg godt lide. Shit. Lort. Ja, men det skal bare være en stille og chill Minecraft video. Alt det shit og Philip, nu stopper du. Ja, mit navn det er Philip. Sorry. Ja, mit navn er Philip. For satan. Fuck med min pickaxe. Nå, her. Hvad fanden bliver min pickaxe af? Jeg ved heller ikke, hvad blokken de borger det. Ja. Det her blokker det så ikke. Nå. Men som sagt, jeg er 12 år gammel, elsker at se YouTube og lave YouTube. Jeg har haft nogle par kanaler, og jeg orkede ikke at lave videre på dem, så hvordan jeg fandt navn om det her General Phoenix. Jeg tænkte på en general. Jeg er godt ligesom en film, hvor der er generaler i, og sådan nogle siger under hovedet, der overtager verden og nu shit. Det er ligesom Hitler, ikke? Han var også sådan en slags general, eller fanden man kalder det. Men sådan en film ser jeg så bare ikke. Alle mulige sjove film, ja. Og så kan jeg godt lide Avatar, der er også generaler. Det er også shit, tror jeg i hvert fald. Og så tænker jeg general, og en fugl, jeg også godt kan lide en Phoenix, den er for en fed. Den kan jeg også godt lide. Så jeg tænkte på en general Phoenix. Ja. Så. Fedt, mand. Jeg har lært at upgrade. Time to mine. Jeg ønsker, det bliver sådan sort. Sort i det. Det jeg skulle sige mørk i det. Yes. Selv for like spikes nogle gange. Agtig shit. Ja. Nu har jeg fået noget cobblestone. Som sagt. Jeg skal prøve lige at vise jer, hvordan man laver en dør. Præcis sådan. Får man 3 døre i det. Var det ikke 2 før? Nå, 3 døre. Det er da fedt nok. Easy peasy. Jeg vil have en ovn. Skal jeg lave økse. Jeg er alene hjemme sammen med min lille søster. Eller lille søster. Jeg er fucking vildt engelsk, det ved jeg godt, det går. Jeg er prof. Ej, ja, jeg går i 6. klasse. Lige begyndt på det, eller nej. For cirka, det var 2, ja, cirka 1 måned siden, eller, ja, 1 måned siden. Ja, det er klart. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at optage, fordi vores tid er fandme strenge, mand. Eller, det er det jo så ikke. I dag havde jeg fri kl. 2. Mandag, tirsdag havde jeg fri kl. 3. Mandag, torsdag er fri kl. 2. Og så er det nu alle de andre dage kl. 3. Det bliver hårdt for mig fandme. Det er lavet hurtigt. Stop it! Please! I hate you! I hate you too! I love you! I hate you! Fuck nu er jeg bare. Ja. Vi vil slå os ned lige her. Jeg kan ikke finde ud af det her shit, man. Steve Leaf. Hello. Jacket on. Video sending. Fancy. Smooth eye. Run op. Multiplayer snubbling. Okay. Super. Nej, det skal jeg fandme ikke rulle i, mand. Det kan de godt glemme.
vi vil lave et dejligt flot hus. Og det skal være. Nej, det kunne ikke være her. Det skal være long. Og så er vi på like-spike. Jeg havde de streger, der kommer med min Minecraft. Kan ikke nå at få dem væk. Yes. Fuck, skal vi... Sorry. Indtil videre gik det godt. Men nu går der røv. Det for det verden skal nok load. Yes. Sådan der. Vi kan videre. Fortsæt i det altså. Ja. Eller jeg tror faktisk, jeg vil gerne stoppe her. Ja, det gør jeg. Jeg tror, vi skal bo her omkring. Jeg stopper her for i dag. Vi bor her. Jeg skal lige overtage det. Så stopper vi. Og det var den her gang for General Phoenix. See you, motherfuckers.